Sara Wammen. Jeg er personlig træner, og jeg bruger naturen som fitnesscenter. Hej Jan, tillykke med fødselsdagen. For sådan cirka 50 dage og 50 timer siden fyldte du 50. Og dine kollegaer og medarbejdere fra Banedanmark, de har samlet sammen, fordi de har hørt en lille fugl synge om, at du godt kunne tænke dig en livsstilsændring og en personlig træner. Og det er mig, som dine kollegaer har hyret 10 gange 50 minutter sammen med, for at jeg kan hjælpe dig i gang med den her sunde livsstil. Kom i gang med træningen. Vi starter på mandag. Ha' det godt. Ha' en god fest.